Ja, godmorgen og velkommen tilbage fra påskeferie. Vi skal nu til at tage hul på det sidste emne i kurset, der omhandler foyerrækker. Foyerrækker er rækker, så vanligvis uendelige rækker, som man kan associere med periodiske funktioner. Så lad os først få fastlagt, hvad vi vil forstå ved en periodisk funktion. Det vil sige, som sædvanligt begynder vi med en definition. Så vi ser på en funktion. Vi kan jo kalde den f, som vi plejer. Og antager, at den er defineret på hele den reelle akse. Ofte vil de funktioner være reelle, det vil sige, at de talværdier, de antager, vil være reelle tal. Men det kunne dog også være, at en gang imellem, der var en, der var kompleks. Så lad os sige, at den går fra mængden af reelle tal ind i mængden af komplekse tal. Sådan en kaldes periodisk. Med periode. T vil vi kalde den, og det skal altså være større end 0. Hvis der gælder, at når vi udregner f i x plus store t, så er det det samme som værdien i x. Det vil altså sige, hvis man ud fra et punkt x tager et skridt til højre, bliver det i det her tilfælde, fordi store t er positiv, er længden store t. Så kommer man ud til et nyt punkt på første aksen, x plus store t, men funktionsværdien der er det samme som funktionsværdien i x, hvis funktionen er periodisk. En bekvem og kortere udtryksmåde er at sige, at f er t-periodisk. Og I kender eksempler på periodiske funktioner, håber jeg. Lad os se på det første eksempel. Funktionerne cosinus og sinus. Altså cosinus til x og sinus til x er begge periodiske. Med periode 2π. Jeg håber, det er velkendt, men det følger naturligvis også direkte af definitionen på cosinus og sinus. Ja, lad os gå over og lægge en figur her. Hvordan er det egentlig, man definerer cosinus og sinus? Ja, vi kan gøre det med udgangspunkt i enhedscirklen. Vi har en første og en anden akse, og så en cirkel med radius 1 og centrum i origo. Den kunne se cirka sådan her ud. Når man så skal finde værdien til cosinus i x eller sinus i x, så tager man sit tal x og opfatter det som et radiantal, det vil sige, at vi afsætter x som en bue på endecirklen. Vi tager altså en bue, der har længden x. Nu har jeg taget et x, der er positivt her. Så denne buelængde svarer altså til, at man tager en snor, så har man den fast i det punkt, der hedder 1,0, det kaldes enhedspunktet, eller et af enhedspunkterne, og så ruller man den ellers rundt om enhedscirklen og når til et punkt her, der så er retningspunktet for radiantallet x, og der er
cosinus til x jo projektionen på første aksen, mens sinus til x er projektionen på anden aksen. Og så er det klart, hvis jeg ud fra x, her, kan man sige, den længde er x, yderligere kører 2π rundt, jo, som netop er omkredsen af indecirklen, så kommer man tilbage til det samme punkt her, og derfor vil punktets første og anden koordinat jo stemme overens med cosinus til x og sinus til x. Det vil sige, at cosinus til x plus 2π vil være lige med cosinus til x, og sinus til x plus 2π vil ligeledes være lige med sinus til x. Så det følger umiddelbart af definitionerne. Herudfra kan jeg jo så lave en cosinus-sinus-funktion, der er periodisk med en vilkårlig periode, ved at lave dem lidt om. Så for et vilkårligt t, som er positivt, er funktionerne, som er givet som cosinus til 2π delt med store t gange x, og tilsvarende sinus til 2π delt med store t gange x, periodiske. Med periode store t. Det følger sådan set umiddelbart af, at de rene cosinus-sinus funktioner er periodiske med periode 2π. For eksempel, lad os bare tage den ene, beviset for den anden er helt analogt. Hvis jeg nu tager cosinus til 2π delt med store t gange x, og så siger jeg, nu skal jeg tjekke, hvis jeg lægger store t til variablen x, det vil sige, at jeg faktisk regner cosinus af 2π t-dele gange med x plus store t ud, er det så det samme som funktionsværdien cosinus til 2π t-dele gange x? Jamen, hvis man ganger ind i parentesen, så kan man se, så kommer til at stå cosinus til 2π t-dele gange x plus de 2π t-dele gange med t, altså store t. Så det giver bare 2π. Nå, men altså når vi lige har indset, at cosinusfunktionen selv er periodisk med periode 2π, så betyder det, hvis jeg lægger 2π til inden under cosinusfunktionen, som tages af et eller andet, ja, så får jeg værdien cosinus til de 2π delt med store t gange x, og det gælder for alle x på den reelle tallinje. Altså står der at læse, at lægger jeg store t til variablen lille x og regner funktionen ud, så får jeg det samme som funktionsværdien i x selv. Så det er altså en funktion, der er periodisk med perioden store t, og på helt samme måde indser man, at sinus er det. Nu er det ofte sådan, at når man skal angive en periodisk funktion, der findes jo masser af periodiske funktioner, der ikke er cosinus-sinus-funktioner eller afledet af, så gør man det, at man specificerer, hvad funktionsværdien skal være i blot et enkelt periodeinterval. Så siger man, vi definerer nu en periodisk funktion ved, og så skriver man funktionsforskriften op for over et enkelt periodeinterval, og derved så er funktionen jo fastlagt i alle andre periodeintervaller. Så det er fuldt tilstrækkeligt, når vi skal angive en periodisk funktion. Det tredje eksempel, vi kunne tage under eksempel 1, det kunne være, lad f af f gående fra mængden af reelle tal, og nu er den faktisk reel, så den går ind i mængden af reelle tal igen, være den, lad os sige, 2π periodiske
funktion, bestemt ved lad os sige, f af x skal være lige med, den skal have forskellige udtryk i forskellige delintervaller af et periodeinterval af længde 2π, og her vil vi sige, vi specificerer værdierne for x, som ligger mellem minus pi og 0 først, og der siger vi, der skal den være minus 1. Så specificerer, hvordan skal den så være, når jeg går fra 0 og op til pi. Ja, der skal den være plus 1. Jeg har endnu ikke helt fuldstændig specificeret funktionen, fordi den er jo ikke fastlagt for alle værdier over et periodeinterval fra minus pi til pi. Jeg har for eksempel ikke fastlagt, hvad skal værdien være i 0. Ja, men hvad med at tage middelværdien af de to, så sige, den skal være 0 for x lige med 0. Er jeg så færdig? Ikke helt. Jeg bliver nødt til at tage et af endepunkterne med for at få dækket et helt periodeinterval. Så vi siger, at det skal den også være for x lige med pi. Så har jeg faktisk angivet en forskrift for funktionen f, altså kan udregne f af x for enhver værdi af x, der ligger strengt større end minus pi og mindre end eller lige med pi. Det vil sige, så er den altså specificeret over et helt periodeinterval af længde 2π. Og vi går og tegne den. Se, hvordan den ser ud grafisk. Det kunne være, at jeg havde pi her. Og minus pi her. Så vil jeg have cirka 1 der, og minus 1 her. Så nu vil jeg så tegne grafen for den i det interval, hvor jeg kender forskriften. Der står jeg, at man altså, når jeg går fra minus pi og op, men ikke til og med 0, så skal den altså være minus 1. Der ser den sådan ud. Så skal den, når x er lige med 0, have værdien 0. Svarer til sådan en plet der. Og så skal den være 1, når x er strengt større end 0 og strengt mindre end pi. Det vil sige på dette stykke. Og så lige præcis, når x bliver pi igen, så skal den være 0. Okay. Hvordan kommer den så til at se ud på resten, eller over resten af den reelle akse, jamen det er simpelthen bare et spørgsmål om at parallelt forskyde grafen, som jeg har her, med hvor meget jeg tog pi til højre, og så yderligere 4 pi til højre, 6 pi til højre, eller når jeg går til venstre med minus 2 pi osv. Så får man specificeret alle funktionsværdierne for et hvert x. Så hvis det skulle fortsætte, så skulle det se sådan her ud. Så vil den springe her op og blive 1. Og i springpunktet have værdi 0. Og hvad skal jeg sige, det fortsætter så i al uendelighed til højre. Og tilsvarende til venstre her, så vil det se sådan her ud. Derud til, og så springer ned og bliver 0, og så fortsætter den hernede med værdien minus 1, og det fortsætter også på samme måde til venstre. Så, ud fra at vi kender funktionsværdien over et enkelt periodeinterval, ja, så vil vi kunne rekonstruere grafen for funktionen over alle periodeintervaller, og dermed over hele den reelle akse. Godt nok. Lad os bemærke noget.
Hvis nu f, jeg har en funktion f, og den er t-periodisk. Så er også 2 gange t en periode. For f. Fordi hvis vi ser på f af x plus 2t, så skal jeg vise, det er det samme som f af x for et hvert x. Men altså i første omgang, så er det jo i hvert fald f af lille x plus store t, som vi samler og lægger store t til. Så kan vi sige, jamen hvis f er t-periodisk, så er funktionen i en eller anden værdi, der tilfældigvis her hedder x plus store t, plus perioden, det er det samme som funktionsværdien i x plus store t. Okay, så bruger vi igen, at f er t-periodisk, så siger vi, det er f af x. Så der gælder altså, at f af x plus 2t er lige med f af x for alle x i mængden af reelle tal. Okay, så står der jo definitionsmæssigt, at f er periodisk med perioden 2pi. Og det kan man selvfølgelig generalisere og så sige, generelt er n gange med store t, hvor n kan antage værdierne, ja selvfølgelig 1, så står der bare t selv, og 2, det har vi lige set, men altså vilkårligt, helt positivt multiplum af store t. Det vil være en periode for f. Så der findes altså, hvis f er periode, så findes der ikke nogen største periode. Men der kan meget vel findes en mindste periode. Der er selvfølgelig en oplagt funktion, der er periodisk med hver positivt tal som periode. Jeg kan bare tage en konstant. Så er det klart, hvis jeg i den konstant betragter et x og indsætter, ja, så returnerer den den konstante værdi. Hvis jeg så lægger et eller andet positivt tal til, ja, så vil den reproducere igen den samme konstante værdi. Så derfor en konstant funktion er selvfølgelig periodisk med et hvert positivt tal som periode. Det vil sige, der er der ikke en mindste periode. Men hvis jeg ser på cosinus og sinus, ja, så gentager de sig altså først totalt set efter, at vi har gennemløbet en hel periode af størrelsen 2pi. Så 2pi er den mindste periode i cosinus og sinus til t. Og så vanligvis, når vi siger, at en betragtende funktion med en eller anden periode, store t, så mener vi den mindst mulige, hvis der altså eksisterer en mindst mulig. Så lad os lige få det fastslået. Altså hvis f er periodisk og har en mindste periode, t større end 0, så kaldes dette store t for grundperioden. Eller den fundamentale periode. Og ofte, når vi siger, lad t være periodisk, eller lad f være periodisk med periode, t større end 0, så tænker vi på grundperioden. Godt så. Lige om lidt, så skal vi tilskrive en i princippet uendelig række til sådan nogle periodiske funktioner. Og i den forbindelse, så vil det for at kunne afklare konvergens af de her uendelige rækker, være vigtigt at kende til begrebet stykkevis differentiabel funktion. Og lad os bare
nøjes med at definere det for en periodisk funktion. Så her kommer en definition i det en t-periodisk funktion. Kalder den f. Den kaldes stykkevis differentiabel. Hvis vi kan tage et periodeinterval, for eksempel intervallet fra 0 til store t, og inddele det i delepunkter. Altså hvis der findes en inddeling af periodeintervallet, lad os sige, at vi går fra 0 til t, så er det venstre punkt, det er altså 0. Det skal være, det sætter vi lige med x1, som så skal være mindre end x2, som skal være mindre end, og så fortsætter vi op til et xn minus 1, som er mindre end xn, og xn, det er så lige med store t. Så der har vi altså en inddeling af intervallet ved delepunkter x1, x2, x3, så videre op til xn minus 1, xn, det sidste punkt. Altså, der skal findes sådan en inddeling og differentiable funktioner et for hvert delinterval, altså et, jeg kalder et store f, det får et indeks i, fordi det er defineret på intervallet fra xi til xi plus 1 med værdier i, ja, vi kan også sige i mængden af komplekse tal c. Og det skal altså, sådan en skal findes for et hvert i, der går fra 1 og op til, ja, det bliver jo så n minus 1. Og det skal være således, at min oprindelige funktion f af x, den skal stemme overens med store f i af x for alle x, der ligger i det åbne interval, altså fra x i, men ikke fra med, kun fra, men ikke med, x i til x i plus 1. Sådan. Så man skal altså kunne finde sådan nogle differentiable funktioner på de afsluttede begrænsede intervaller, lukkede intervaller, som defineres ved delepunkterne her, og som når man begrænser den funktion til det åbne interval, så stemmer den overens med f selv. Skulle vi se på et eksempel på sådan noget? Så det må være eksempel 2. Vi tager et eksempel på en, der er stykkevis differentiabel, og en, der ikke er det. Vi ser på den to-periodiske funktion. F ved at kalde den, defineret på mængden af reelle tal med værdier i mængden af reelle tal, som er bestemt på følgende måde. Jeg skal jo bare specificere den, hvad er den i et periodeinterval. Så hvis den skal være to periode, så mit store t er altså lige med to nu, så kunne jeg jo angive den på et interval fra minus 1 til og med plus 1. Så lad os sige, f af x
er lige med. Den kunne hedde. En plus x for værdier af x, som ligger mellem minus 1 og 0. Jeg kan godt tage 0 med der. Og så hedder den 1 minus x for værdier af x, der er større end 0, men mindre end eller lige med 1. Så I kan godt se, nu er den defineret over et helt interval fra minus 1 til plus 1, det vil sige et interval af længde 2. Så hvis jeg har specificeret, at den skal være to periode, så kender jeg den altså over et helt interval og kan dermed konstruere den over et hvert andet interval. Og hvordan ser den grafisk ud? Ja. Lad os også tegne den over intervallet fra minus 1 til 0. Så vi har minus 1 her, plus 1 her på første aksen, og så må vi have 1 her på anden aksen. Man kan jo se, at ser jeg bare på udtrykket 1 plus x, betragtet for alle værdier af x reelle tal, så vil det jo fremstille en ret linje. Den vil have hældningskoefficient 1, fordi det står 1 gange x. Og hvor vil 0 gennemgangen være? Ja, det vil være der, hvor 1 plus x er lige med 0, det vil sige, hvor x er minus 1. Så den vil altså gå igennem minus 1 og have en hældningskoefficient på 1, så hvis jeg tager et skridt til højre af længde 1, så skal jeg gå 1 op. Okay, så har jeg styr på, at den del af linjen, som kommer i spil her, det er altså dette linjestykke fra i første omgang minus 1, så den er i første omgang åben her, og så antager den, tager den værdien 1 med, når x er lige med 0. Dernæst, på det næste delinterval fra 0 til 1, der er det igen en del af en ret linje. Nu er hældningskoefficienten blevet minus 1, og hvor er 0 gennemgangen, altså hvor bliver 1 minus x lige med 0? Ja, tydeligvis, når x er 1. Okay, så det må være det linjestykke, vi ser her. Og så for at få konstrueret den på resten af den reelle linje, ja, så skal jeg bare parallelt forskyde den stump, jeg har her på intervallet fra minus 1 til 1, og så får vi rekonstrueret faktisk grafen for funktionen, hvor jeg sætter tre prikker her, der betyder, sådan fortsætter det i al uendelighed til højre, og det vil det også gøre til venstre. Så her har vi 2, og her har vi 3, her har vi minus 2 og minus 3, så det er altså ikke svært at tegne flere perioder af funktionen, når man kender en periode. Den er stykkevis differentiabel. Så her er f stykkevis differentiabel. For jo, altså spørgsmålet er, at jeg skal jo finde en inddeling af periodeintervallet, for eksempel periodeintervallet fra minus 1 til 1. Jeg kunne også tage periodeintervallet fra 1 til 2, hvis vi hellere ville det. Så vi gør det. Og så sige, jamen, der er nogle oplagte delepunkter. Der er 0 som det første, så er der 1 som det næste og 2 som det sidste. Så hvis vi nu ser på 0 lige med, den kan vi kalde x1, mindre end x2 lige med 1, mindre end x3 lige med 2. Så skal vi bare definere, have fat i en differentiabel funktion defineret på det afsluttede interval fra og med x1 til og med x2, det vil sige fra 0 til 1.
Så vi definerer f1 af x. Skal defineres på intervallet fra x1 til x2, som jo er intervallet fra 0 til 1. Og den definerer vi selvfølgelig ved, at den skal reproducere de værdier, som vi finder på funktionen f i det interval. Det vil sige, så skal den hedde 1 plus x. Det, der er det nye, det er, at den hedder 1 plus x, også i begge endepunkter for intervallet fra... Nej, der skulle den ikke hedde 1. Der skal minus x der, ikke? For den skal reproducere denne del her. Altså i begge endepunkter, både i 0 og i 1, hvor vi før jo kun havde værdien i minus x for x skarpt større end 0. Og også for at få reproduceret funktionen lille f i intervallet fra 1 til 2. Det er altså det, der svarer til at få defineret store f2 på intervallet fra x2 til x3, som jo her er intervallet fra 1 til 2. Så hvad skal den hedde? Ja, jeg går ikke bare... Jeg vil ikke sige, hvad er det, de svarer til? Ja, det er den her opadgående flanke over intervallet fra 1 til 2. Det var den, der kom fra den tilsvarende flanke mellem minus 1 og 0, og der hed den jo 1 plus x, men det nytter jo ikke noget at bruge den værdi herinde, for 1 plus x, det vil jo være forlængelsen af den linje. Næh, vi skal sige, ja, hvad er hældningskoefficienten her? Den er 1. Hvor har den 0 gennemgang? Det har den i 1. Okay, så må den hedde x plus x minus 1, sådan. Og det var så funktionsudtrykket for f2. Der er store f1 af x og store f2 af x differentiable på de intervaller, hvor de er defineret. Og det er også klart, at store f1 af x er lige med f af x for alle x, der ligger i intervallet fra, altså fra minus 1 op til 0, og tilsvarende at, nej, det var fra 0 til 1, undskyld, og f 2 af x er også lige med f af x for alle x, der ligger i intervallet fra 1 op til 2. Så det er et eksempel på en periodisk funktion. Her er den 2-periodisk med en fremstilling, der er stykkevis differentiabel. Skulle vi tage et andet eksempel på en funktion, der så ikke er det? Det skulle så hedde 2, 2. Vi betragter den pi-periodiske. Funktion. Nå, nyt kredit. Der er bestemt ved. Jeg skal jo bare så angive den over et interval af længde pi. Og jeg vil sige, f af x skal være lige med. Når jeg betragter af værdier, der ligger skarpt mellem minus pi halve og pi halve, så skal det være tangens til x.
Og nu har jeg jo så ikke helt specificeret den over et interval af længde 2 pi. Jeg skal et af endepunkterne med. Så lad os bare sige, at den er 0. For eksempel i det højre endepunkt, hvor x er lige med pi halve. Når den så er forudsat at være pi periodisk, så er den kendt overalt. Og skulle prøve at tegne grafen. Så siger vi, har pi halve her på første aksen, og så har vi minus pi halve her. Ja, så ved I jo godt, der er for tangens til x en lodret asymptote i pi halve. Det er der også i minus pi halve. Og hvis jeg nu tager den i pi kvarte, så reproducerer den værdien 1, så gør et punkt her, og i minus pi kvarte bliver den minus 1. Der. Og så har den et forløb, der ser sådan her ud. Kender det nok. Sagen er, hvis man går imod pi halve fra venstre, så går funktionen mod plus uendelig. Går jeg mod minus pi halve fra højre, så går den imod minus uendelig. Her er det umuligt at finde en inddeling, således at funktionen stemmer overens med en differentiabel funktion, defineret på intervallet fra og med minus pi halve til og med plus pi halve. Jeg kan sagtens få den til at stemme overens med en differentiabel funktion i det åbne interval, men de differentiable funktioner, der svarer til inddelingerne her, skal jo være defineret på det lukkede interval. Det vil sige, at jeg skal have endepunkterne minus pi halve og plus pi halve med, og samtidig skal det reproducere funktionen. Og det duer ikke, fordi hvis jeg har en funktion, som er differentiabel på det afsluttede begrænsede interval fra minus pi halve til plus pi halve, sådan specielt kontinuert, og det vil sige, så har den et billede, der er begrænset, så kan den jo ikke reproducere en funktion, som ikke er begrænset, og det er tangens ikke. Den vil være periodisk, den her, hvis man vil fortsætte herud, så ser den sådan her ud, og gentager sig periodisk både til højre og venstre. Så her er den pi periodiske funktion f ikke stykkevis differentiabel. Men heldigvis er det sådan, at langt de fleste funktioner, som det er relevant at tilskrive en Fourier-række, de er stykkevis differentiabel, og det har vil spille en rolle lige om lidt, nemlig omkring konvergens af Fourier-rækken. Så vi må hellere få defineret, hvad Fourier-rækken for en periodisk funktion er. Så nu kommer der en mellemrubrik her, Fourier-række. For en, lad os bare sige, stykkevis differentiabel funktion. Og så i denne uge, der vil vi mest koncentrere os om funktioner, der er periodiske med perioden 2 pi. Så vi siger, at den skal være 2 pi periodisk. Så det er altså det, jeg sigter mod at få defineret nu.
Og det første, vi skal definere, det er det, der hedder Fourier-koefficienterne, for de indgår i Fourier-rækken. Så der kommer en definition her. Så for en funktion f, defineret på mængden af reelle tal med værdier i mængden af reelle tal, lad os bare sige det. Der er 2 pi periodisk, og stykkevis differentiabel. Defineres i første omgang de reelle Fourier-koefficienter. De hedder AN og BN ved, ja, AN defineres som 1 delt med pi. 1 delt med pi, kan man jo sige, det er 2 divideret med perioden. Gange integralet over et helt periodeinterval, og man må vælge, hvilken enten man har lyst til, fordi på grund af periodiciteten bliver alle integralerne identiske. Så man skriver bare 2 pi hernede. Det betyder, at vi skal bare vælge et interval af længde 2 pi, og så kan vi så tage det, der er mest bekvemt for os. Og det, der skal integreres, det er funktionen f multipliceret med cosinus til n gange x dx. Og det skal så betragtes for værdier af n, som er lige med, ja, der er 0, 1, 2, 3 og så fremdeles. For bn, ja, det er næsten samme definition, selvfølgelig ikke helt den samme. 1 delt med pi gange et integral over et periodeinterval af længde 2 pi. Funktionen f er nu ganget med sinus til n x dx, og det er så for n lige med, og læg mærke til, at der er ikke noget bn for n lige med 0. Det starter ved 1, 2, 3 og så videre. Og man kan jo se, at det vil ikke give nogen mening at betragte n lige med 0 for bn-værdierne, for så står der sinus til 0 herinde. Det giver bare 0. Hele integralen bliver 0, så formen vil bare reproducere et 0. Det kaldes de reelle Fourier-koefficienter, og de komplekse Fourier-koefficienter, jeg skal det kort sådan her, og de defineres ved cn lige med, vi tager 1 divideret med hele perioden, det vil sige 1 delt med 2 pi, gange integralet over et interval af længde 2 pi, af funktionen f af x gange med, og nu optræder så den komplekse eksponentialfunktion. Det bliver nemlig gange med e i minus n x dx. Og hvad er det så for? Ja, det er for alle n lige med 0 plus minus 1 plus minus 2 og så videre. Det vil sige, det er for alle hele tal. Okay. Med udgangspunkt heri, at vi har fået defineret disse Fourier-koefficienter,
så kan vi faktisk skrive Fourier-rækken op for den periodiske 2π-periodiske funktion. Så det er definitionen fortsat. Ja, Fourier-rækken for f defineres nu på, og skal vi nok på reel form. Så vi har værdien a0, den ganger vi med en halv. Så det lægger vi så en uendelig række, hvor der summeres fra 1 til uendelig, og det der summeres, det er an-koefficienterne, som vi har udregnet her, for alle n gående fra 1 ud til uendelig, gange med cosinus til nx, plus, og så kommer der tilsvarende et led, bn gange sinus til nx. Sådan. Og hvordan skal det forstås? Det skal forstås, vi så jo på uendelige rækker før vores påskeferie. Det skal forstås således, at jeg kan jo tage mig et vilkårligt x, og så kan jeg indsætte det i det udtryk, jeg har her. Så har jeg en uendelig talrække. For den uendelige talrække melder sig så nogle spørgsmål. Er den konvergent? Og hvis den er konvergent, hvad er så summen? Men hvis man gør det for et vilkårligt x, som er et reelt tal, så får man altså for et hvert reelt tal x en talrække frem. Det vil sige, at nu får vi en række, der afhænger af x, og det kalder vi så naturligvis en funktionsrække, fordi der, hvor den konvergerer, fremstiller den jo en funktion. Det var på reel form, og på kompleks form. Som formelt set er simplere, der hedder den bare en dobbelt uendelig sum, hvor vi har cn ganget med e i i n x, men her må n altså løbe fra minus uendelig til plus uendelig over alle hele tal. Sagen er, at de faktisk fremstiller det samme. Men jeg tror lige, vi tager 10 minutters pause, inden vi fortsætter.